en verden af eventyr. Og min bue. Og min agurk. Historien om John Skovmand. Løb, Skovmand, løb! Kærlighed. Min tur. Og jeg er verdens konge. Fra skaberen af film, du har set, kommer nu en øresønderrivende klassiker. Action. Hasta la vista, baby! Lykke brødre. Tigerdyr, jeg vælger dig. Aldrig set før. En dyrebar. Jeg har også set den. Skal vi bytte? Dans. Drama. Lille spejl på væggen der. Hvem er verdens sejeste? John Skovmand er verdens sejeste. Utrolige omvæltninger. Skovmand, jeg er din far! I en biograf nær dig. John Skovmand 2. Stedet om den syltede agurk. Reload.